Jamen, et af de første numre, jeg hørte, hvor jeg stoppede op og gav mig tid til at prøve at forstå nummeret, det var, da jeg var lille og hørte Sam Cooke's A Change Is Gonna Come. Og det ramte mig bare. Og jeg var meget lille, altså, men det første minde, jeg har om et nummer, der bare har ramt mig. Og det rammer mig stadig, selvom jeg har hørt det utallige gange. Så har det bare stadig en effekt på mig. Det er musik med sjæl, og det har altid tiltalt mig rigtig meget. På samme måde så har jeg også lyttet en hel del til Ray Charles. Jeg så en spillefilm med ham, da jeg var lille, og det fik mig til at cykle ned på biblioteket og låne nogle CD'er med ham og prøve at dykke ned i hans musik. Og især nummeret Hard Times faldt jeg over. Det har så meget nerve, og man føler virkelig hans smerte. Og lige så vel som det kan være ren terapi for mig at skrive en sang, fortælle en historie eller beskrive nogle følelser, så kan det også være meget terapeutisk, synes jeg, at lytte til den her slags musik. Jeg er vokset op i et hjem, hvor der er blevet lyttet til rigtig meget forskellig musik, så jeg føler, at jeg har et ret godt kendskab til mange forskellige genrer, hvilket jeg ser som en styrke, når jeg selv sidder og skriver. Jeg føler mig ikke bundet af en bestemt genre. Jeg kan godt lide at tage nogle brudstykker fra hver og sætte det sammen til noget fedt. En af dem, der blev spillet til tider, det var Eric Clapton. Og jeg har altid været meget fascineret af hans guitarlyd. Og den måde, han har formået at skabe sin egen lyd. Det her nummer, Wonderful Tonight, det er jo en klassiker, hvor hele nummerets omdrejningspunkt er det her hook på gitaren, som er det samme, bare definerer sangen. Og det er noget, jeg også selv godt kan lide at bruge i min sang. Jeg kan godt lide at finde det der catchy hook, som ikke har noget med vokalmelodien at gøre egentlig, som er på gitaren eller på blæser eller noget helt tredje. Og så det her også et nummer, hvor tekst og melodi bare passer 100% sammen. Og hvor det hele falder i hak. Og det er helst den følelse, man skal sidde tilbage med, synes jeg, når man har lyttet til et nummer. At det kunne ikke have lyttet anderledes, end det gør. Det samme gælder for en af mine helt store inspirationskilder, John Mayer. Jeg købte to af hans første albums, da jeg var omkring 10 år gammel eller sådan noget. Og jeg lyttede rigtig meget til dem. Og ved at lytte til hans musik, og specielt hans tredje studiealbum, Continuum, har jeg lært rigtig meget om, hvordan sangstruktur kan se ud, og fået en forståelse for, hvordan sangen kan bygges op. Og han formår om nogen at skrive catchy hooks og vokalmelodier. Og igen, det holder jeg også selv meget af at gøre. Nu er det her en liveudgave, taget fra hans koncert i Los Angeles. Men udover at Continuum er et af mine absolut yndlingsalbums, så synes jeg også, det er et af de albums, jeg har hørt, som er enormt vellydende. Alt er meget velafbalanceret, og det er også noget, jeg prøver at implementere i mine egne produktioner. Da jeg var lille og havde samlet gitaren op for første gang og prøvede at skrive sangen, kan jeg huske, at jeg ret desperat ledte lidt efter en kvindelig musiker, som jeg kunne se op til og blive inspireret af. Og måske også identificere mig lidt med. Og jeg stødte på Tina Dikor, og hun efter min mening en af de bedste sangskriver, vi har herhjemme. Jeg har altid været meget betaget af hendes evne til at skrive gode sange og tekster. Hvor man bliver inddraget i en historie, som man føler lidt af sin egen, men samtidig virker den meget personlig for hende. Og det er især noget, jeg forsøger at gøre i min egen musik. Fortælle en historie, som andre helst skal kunne identificere sig med, men de skal stadig kunne føle, at jeg har noget på hjerte. Og det er ikke så nemt, som det lyder. Det er ret svært, faktisk. Jamen, den sidste, jeg har valgt at tage med i dag, det er
Stevie Wonder, og her har jeg sangen Isn't She Lovely med. Jeg tror, de fleste sangskrivere et eller andet sted har fundet inspiration fra Stevie Wonder. Ligesom mange sangskrivere også har studeret Beatles og prøvet at forstå, hvad det er, de gør så godt. Og de er nogle af tidens bedste sangskrivere har skrevet sange, der aldrig nogensinde bliver glemt. Og det kan man jo ikke andet end at se op til. Selvom musikken ikke... man kan ikke drage så mange paralleller fra Stevie Wonders musik til min egen. Men selve opbygningen af sangene og den geniale måde, han skriver popmelodier på, uden det bliver for poppet, det synes jeg er sindssygt sejt. Og det tror jeg er noget, de fleste sangskrivere ser op til. For det første så er det vigtigt for mig at have noget inspiration. Det er vigtigt for mig, at der dukker et tema op, eller en følelse, eller der sker et eller andet, som ligesom sætter hele processen i gang med, at der kan komme noget ud på et stykke papir og nogle akkorder på gitaren. Det kan være, at jeg har set en film, som jeg synes er mega fed, hvor der har været en speciel scene, hvor jeg bare sad og tænkte, der kunne jeg godt tænke mig at have skrevet et nummer, der lige kørte over den scene. Eller det kan være, at jeg har hørt en kunstner eller et album, hvor jeg bare tænker, at det der, det vil jeg også forsøge. Ofte så kommer det ret hurtigt, selve melodien, til mig. Jeg kan sidde og jamme over nogle akkorder på gitaren, og så sker der et eller andet. Og nogle gange så sidder man og arbejder med noget i flere uger, altså flere måneder, og andre gange så dunker det ned fra himlen, og så ligger det der bare. Og så har man bare noget, man ved, man skal holde fast i, som man skal skrive færdigt. Og melodien er altid kommet nemmest til mig, og hurtigst, både på gitaren og vokalmelodi, hvor det er teksten, jeg ofte sidder med og nørkler rigtig meget med i noget tid. Men ja, selve melodierne kommer ret hurtigt. Altså. Og så prøver jeg også at finde ud af, hvordan jeg kan variere mine numre, så det ikke altid har samme form, så der sker noget lidt anderledes i dem.